Så, her sidder jeg igen. Det har lidt sødt. Jeg har egentlig ikke noget, jeg sådan rigtig vil fortælle om i dag. Men jeg laver nok en video her. Jeg laver nok en video her senere om noget tøj. Jeg ved ikke om I kan huske, at jeg lavede en video her før, hvor jeg skrev, at man skulle bare sige til, hvis der er noget, jeg skulle snakke om. Og der er så en, der spurgte, om jeg ville snakke om tøj. Så jeg vil snakke om tøj. Og ja, så er det søndag, hvilket vil sige, at det er pissekedeligt. Fordi det er søndag. Og så i sidste uge der modtog jeg et blad fra dem. Som jeg egentlig vil sige er et okay godt blad. Der står sådan lidt forskellige ting i. Yeah. Så det er godt nok. Ellers er der sgu ikke så meget andet, så I må have en god søndag.